Okay, hvor mange vandværker er der i hele Danmark? I hele Danmark? Det ved jeg ikke. Det er mange små private vandværker. Det er Hvor mange ser vi så, der var her i Silkeborg? I selve Silkeborg Kommune, vi har jo, jeg vil sige selve Silkeborg byen. Det er vi, den store Silkeborg Kommune vandværk, som vi har, som leverer vand til borgerne i Silkeborg byen og så oplanden. Så er det en del af private og små vandværker, som rundt omkring. Jeg kender ikke tallet på dem, antal, men det er mange. Nu er det sådan, I leverer jo vand til huse. Er der nogle bestemte områder, som I ikke leverer til? Ja, det er det. Hver vandværk har sin egen område. Så den vandværk, jeg arbejder for, at vi leverer vand til Silkeborg byen, oplanden, nu på industridel af Silkeborg byen, og så har vi en vandværk også, som vi har arvet fra dengang man havde noget, der her Tem Kommune, ude i Knullund, industridel. Det har vi en lille vandværk derude, hvor vi leverer vand til det industri, der er ude i Tem området. Ja. Når I transporterer vand til hus, så er det jo gennem rør. Ja. Det er sådan nogle specielle rør, man bruger til det. Er det. Det bliver brugt forskellige rør gennem historien. Man startede med trærør og lærerrør for flere tusind år siden. Men hvis man kan tage de sidste 100 år i Silkeborg, man har startet med noget, der her støbejernsrør, som man har kørt helt op til efter 2. verdenskrig, midt i 50'erne, hvor man begyndte at gå over til det der her plastik efterhånden, PVC-rør, som er udmærket, men det har nogle egenskaber om vinteren, hvor det er koldt, den kunne ikke tåle. Så man er gået over til noget, der her PE, eller polyethylen medium plastik, som man har udviklet i dag, og man har lavet nogle udviklinger på den der her polyethylen medium i princippet. Det er den, vi har i dag. Og det er en rør, vi svejser i. Det vil sige en rør, hvor vi har noget værktøj til at smelte det sammen, svejser det sammen. Ja. Hvad laver man typisk bare på en dag her på vandværket? Hvad laver man bare typisk? Hvad er det, I går rundt og laver sådan? Det er sådan lidt forskelligt, hvor man sidder og hvilken funktion man sidder. For eksempel dig. I den funktion, jeg sidder jo som indkøber. Jeg skal jo sørge for at købe alle de varer, de skal bruge, eller alle de produkter, de skal bruge til deres renovering ude på ledningsnettet og til nye projekter. Jeg skal jo sørge for, at vi har de materialer hjemme. Så det vil sige, at jeg skal gå ind og bestille dem. Jeg har jo også noget med nogle stik at gøre. Det vil sige, at hver gang, når det bliver renoveret en stik ved et hus, så ringer VVS. Jeg har jo en samarbejde med VVS-firma, private VVS-firma ude i byen. Så ringer de til mig og siger, nu har vi skiftet en stik herude. Vil du lige komme ud og få den tegnet ind? Så jeg tegner den ind, hvor den befinder sig, og så ser jeg, om tingene er lavet efter de regler eller de krav, vi har fra vandværket, og så kører jeg fra stedet. Det er også en del af jobbet. Og så har jeg selvfølgelig noget med nogle regninger og nogle ting, jeg kan sende fra kontoret, så det er sådan lidt blandet. Hvor de andre kolleger, der sidder i andre funktioner, de har andre ting. Montørerne, de kører udelukkende ud på ledningsnettet, hvor de skal enten renovere rør eller lave nyt rør. Ja. Nu er der jo for eksempel, når I leverer vand til specielle områder, der til huse, får I så også vand for specielle områder, eller er det bare generelt for hele landet? Det er hvad tænker du på, når du siger specielle områder? Jamen, det er jo ligesom, at får du for eksempel kun vand fra en eller anden marked langt ude i landet, eller er det bare for byer? Ja, vi har jo her 6 boringer, hvor vi pumper vand på undergrunden, så vi behandler vand i vandværket, og så sender vi det ud. Og det er den samme vand til alle. Dem, der får vand, det er det samme kvalitet, og det er ens vand, uanset. Hvorfor har vi generelt brug for vandværker her i Danmark? Hvorfor har man brug for det? Så er vi ingen vand. Ingen vandværker, ingen vand. Så vil man slet ikke få noget... man vil kunne få noget kildevand på en eller anden måde, men det vil være meget begrænset. Vandværker er med til at producere vand meget mere, eller større mængde af vand fra undergrunden. Det har vi en tradition i landet, at det skal være fra undergrunden. Andre steder er det fra floder og søer, hvor Danmark har den tradition, at vi henter vand fra vores undergrund. Har vi noget kildevand? Det har vi også. Det er nogen, der bruger den. Mange af de små vandværker, de bruger jo tit en kildevand. Okay. Og så er der også, hvordan er, nu er det ligesom en pumpe, hvordan bygger man sådan noget op? Jamen, pumpe, det er noget, vi køber. Det er ikke noget, vi bygger op. Det er noget, vi køber, så sætter vi på vores rør, som vi monterer den. Så den er forberedt fra. Det findes nogle fabrikker, nogle specialister, der producerer de pumper, og vi køber dem ud fra de dimensioner, vi skal have dem. Vi bestiller dem hjem. Kan I se herude, hvad folk de bruger, altså hvor meget vand de bruger om året?
Kan I se det herude, eller er det kun på folks vandmåler? Nej, det er folks vandmåler, man kigger på, men efterhånden er vi begyndt at montere noget elektronik i, som kan sende og lave aflæsninger fra dag til dag, eller fra time for time, så i princippet vi kan gå ind og se hver eneste time på dem, der har fået monteret det elektronik i deres hjem. Det er ikke alle, men en del af borgere i Silkeborg, der er tilsluttet Silkeborg Vandforsyning, de har fået det elektronisk. Så efterhånden, når det går et år eller to, så har vi alle sammen med elektronik, så vi kan gå ind og se det fra time til time. Så der er nogen, der har det lige nu? Ja, præcis. Er det forskelligt, hvad de bruger, eller er det sådan cirka det samme? Det er det samme. De kan selv gå ind på en computer og taste ind og så se deres tal, som vi kan gøre det. Og det er det samme. Forbruget er det samme. Det er omkring de der 100-110 kubikmeter for 2 voksne og 2 børn. Og så, som jeg sagde før, nogen der ligger helt op på 150. Ja. Det er der omkring, de ligger de fleste. Nogle ligger helt op på 200, afhængig af, hvis de har nogle andre ting, eller den måde, de bruger deres vand. Men i hvert fald, jeg vil sige, med dem 100-150 kubikmeter, det er de fleste. Ja, tak. Det var alle spørgsmålene. Yes.